Og vi er tilbage. Det er Nielsen Gaming her, og vi spiller med Slender Gamer igen. I dag der spiller vi Six, og han spiller Skarner. Jeg går midt, han går junk. Og så vil vi se, hvordan det går. Så må I hygge jer med at kigge på her. Ja, jeg vil også gerne sige hej til dem på min kanal. Ja, bare det er det. Jeg tror, det bliver et problem, det her. Hvor Jinx, hun er bot. Du er jungle. Jeg er midt. Lux er support. Camilla jungle. Lux er support. Skal de ikke tage min red buff, så bliver jeg virkelig ked af det. Og jeg tror, jeg har det hele på plads. Donny. What is this? Det er bare Nasus, der er dum i hovedet og ikke ved, hvad de der krystaldimser, du har rundt på mappet er. Giver de ikke vision? Hvad? Giver de der krystaldimser, giver de ikke vision? Jo. Første. Last hit that minion. Jeg fik ikke nogen af dem. Jeg er ved at dø. Hvorfor? Fordi de der fugle, de syger hovedet. Og jeg døde til en fugl. Døde du til dem? Jamen, jeg fik den der store fugl. Ja, men du døde. Ja, er det virkelig så slemt? Ja, det er det faktisk. Skal du dø, hva'? Twisted Fate. Du er dum, så. Ej, har du fået lys på? Ja. Var det bollet dog? Har du været inde og tjekke på YouTube, om der er nogen, der hedder Nielsen Gaming i forvejen? Nej, det er der ikke. Hvis det er det, så melder jeg dem. Eftersom at din kanal er helt ny, eller hvad? Ja. Skal I allerede drikke fremover? Oh shit, Camille incoming. Can I see? Bam. Jeg har glemt at købe et item. Hvem hvad er det, jeg der har køber? fået kill? Det er Jinx. Ikke nogen. Jinx her. Jo, Jinx. Det var fordi jeg kiggede på det andet team. Nasus, do you want a lane change? Bam! Hvem spørger han om ved skift? Det er Nasus, der ikke kan to ved en top, tænker jeg. Det kan jeg heller ikke, men altså. Det skulle også noget lort. Jeg vil have den store fede minion der. Oh shit, Camille. Jeg svæver, de 6 skal dø eller sådan noget. Kan jeg få et dobbelt? Kan jeg? Nej, jeg kan ikke. Fuck. Rip. Det eneste, der er nede ved Skarner, det er, at han er på mana. Ja, jeg kender godt. Det er mega nede.
Always be hydrated. Jeg har det sådan, hver gang jeg dør, så skal jeg altid drikke. Bare lidt must. Jeg har fået noget vand hjem fra Frankrig med mint. What? Det giver ikke nogen Ved de der grønne tyggegummier, jeg plejer at spise. Det giver stadig ikke nogen mening. Og så i vand. What the fuck? Jeg vil løbe op og tage en blue buff. Hvorfor fuck har Twisted Fate både red buff og blue buff? That's not fair. Jeg vil så sige, Always be hydrated. hvorfor er min blue buffer lige pludselig ikke? Det er sikkert den Twisted Fate har taget. Fordi han render rundt med blue buff. Lad ham løbe ind i... Nå. Det var lige spild af uld. Jeg har ikke holdt endnu. Nej, men det havde jeg. Jeg brugte det. Han løb lige tilbage fra den. Nu fik jeg jo ikke blue buff og red buff. Nå, det gjorde jeg. Ja, nu er jeg ved at dø på grund af tower. Funny. 2 levels, så kan jeg tage dragen. Kan også tage den nu. Jamen, jeg er kun level 4. Jeg har faktisk rigtig Skader. meget brug for den drage, fordi den giver AP. Nej, den giver life. Den gør sådan, så vi healer hurtigere. Fuck. Jeg vil gå ind og tage min red buff nu. Inden den bliver taget. Ja, og inden Twisted Fate synes jeg skal løbe rundt om igen. Og Lux har kun 1 i farm. Er hun ikke også support? Jamen, på deres team. Vores har hun 7. Der er hun stadigvæk, der er hun stadigvæk support. My friend. She is a supporter. Overvej lige, hvor fucking meget jeg damager på Twisted Fate. Nej, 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 nej. Din dumme sæk, man. Hvad fuck tror du laver? Den hoppede lige over det hele. Jeg satte Ignite på ham. Det kan godt være, det er mig, der får ham. Få ham lige, mand! Nej! Det gør du ikke. Nej! Dit bedst. Hvad? Du døde. Til Camille, fordi hun stunnede mig. Ja, men han døde ikke. Jeg prøvede. Jeg ved det godt, men det er stadig yber nederen. De skal ikke gå og tage min... Ja. De står og venter på blue buff 100p. Ja, jeg går derop. Skal jeg bumpe det? Fuck. Det kom jeg lige til. Det var spilder ud igen. Er den der ikke nu? Jo. Så brugte jeg mit ult for ingenting. Igen. Hej Martina, hej Martina, hej. Jeg har ikke taget noget skade fra blue buff endnu. Nå, det er altså noget. Okay, jeg har mistet... Nej, det gjorde hun ikke! Camille nakkede den lige foran mig! Ej, det er synd. Ej, for helvede! Det er synd for dig virkelig. Hvor fanden blev den så af? Der er Twisted. Ja, det kan jeg godt mærke. Camilla er der. Er det? Nå, Nasus. Ja, nu har Nasus som blue buff. Nasus løb. Nu går jeg bare over og tager dragen. Ej, hvor er det synd for dig. Om 40 sekunder. Jeg kommer og hjælper. Ellers skal jeg også stile det.
Det værste ved det er, at jeg har bare brug for det. Det er red buff og blue buff, men jeg kan ikke få dem. Hvor er det sjovt. Hvor meget lifestyle har du? Ved jeg ikke. Yep. Så. Jeg troede lige, jeg kunne nå last hitten. Twisted har lige brugt sit alt. Det kan jeg se. Hvorfor kan alle andre end mig nakke fucking Twisted Fate? I Twisted Fate er skrald. Ja. Au! En eller anden hjælp mig. Hvad er det? Er det Camille? Ja. Pretty much. Jeg har ikke alt endnu. Du last hittede ikke engang min hjælp. Hun kommer. Jeg svær, den Og efter dig. jeg fik hende. Ej, undskyld, Twitch. Jeg fucking svær. Ej, får jeg... Come on! Nej. Han har 22 HP. Nej. Hvordan kan man gøre det mod en? Hvordan kan man gøre det mod folk, det der? Ja, jeg er død! Jeg er død 4 gange nu! Uden at have fået nogen kills. Funny moments, you know. Ej. Det bliver bare sådan en video, jeg klipper sammen, og så bliver det bare sådan... Jeg synes, det går meget godt. 3-2. Jeg kan lige nå op og tage min red buff. Nej, det bliver også taget. Jeg er ikke engang level 6 endnu, og jeg er jungler. Og jeg andre er level 8. Og 7 og sådan noget, det er helt... Du er bare sådan skrald. Skrald. Heimer, det er ikke engang level... ja, level 10. Er han level 10? Jeg er kun i level 8. Shit. Nej, Camille! Gå væk! Gå væk! Gå væk! Ej! Det er fedt! Ah! I'm feeling with you, brother. Hun er væk! Hvor gik hun hen? Jeg ved det ikke! Hun gik bort. Au, undskyld. Giv den gå væk, den. Nej! Hvad nu? Og jeg var ved at dø til fucking Heimerdingens lortekanoner. Ja. Det står 9-9, vi har stadig en chance for at vinde, hvis du laver comeback. Ja, men det kræver ligesom, jeg kan få noget, ikke også? Og lave comeback med. Twisted Fate, er du klar over, hvor ypper nederen du er? Nej! Twist, dø. Gider du ikke godt? Dø! Fuck! Fuck skal der ske, mand? Lorte game, jeg gider ikke mere. Fuck it. Jeg er fucking toxic nu. Nu får jeg et lorte game, fordi nu er jeg mad over den satan fik. Ej, helt seriøst! Så lige det, jeg er ved at have blue buff. Den havde 4 HP! Nej! Nej! Lorte game! Det her, den bliver lagt til Jeg havde den næsten! Hvis han ikke havde brugt sit ult, havde jeg fået den! Nu går jeg op og tager deres.
Ja, du skal bare tage deres, fordi de kommer altid ned til os. Ja. Hun er lige der. Lige der. Jeg har kun 22, far. Order. Lige der. Oh! Jeg har rent faktisk chance nu. Fuck, jeg kan egentlig nå langt med Vidol. Jeg tror, jeg får det nu. Nu fik jeg lige pludselig en plus-score. Jeg har fået red buff. Eller blue buff. Kom bot, please. Jeg skal prøve. Se om jeg har sagt kom bot. Jeg fik din blue buff. Jeg har en blue buff. Nå, okay. Nu er vi 3 ved 1. Ja, jeg havde stundet ham. Han løb ikke engang ind i dem der. What the fuck? Skal vi ikke tage Drake? Drage? Var jeg næsten ikke. Ej, er det en til? Nej, Camille. Jeg sværger din sæk. Gå væk. Hun går efter mig! Nu kan løbe ind og tage dragen! Tag dragen! Tag dragen! Nej! Ja! Nej! Camille fik assist. Jinx, Cam. Jinx. Jeg sværger, hvis du ikke får den fucking sæk. Fuck! Ja, det så jeg nok godt, din Der er en der. Kan man ikke få hack, så det bliver virkelig god? Værste ved det er, jeg kender næsten alle mine abonnenter. Jeg kigger bare ned på mappet. Så jeg din stemme. Jeg var i gang med at tage noget drik. Hører din stemme. Han er lige der. Og så signalerer du mig. Og bare sådan like, ja, han er nede ved vores blue buff. Jeg har red buff nu. Jo, damn. Badass. Vidste du kan gå. Gider du skride af helvede til, Twisted Fate? Virkelig? Hvad har jeg gjort dig, siden du er så yber nederen? Sådan der, nu begynder jeg også at kunne. Sådan, nu kommer du videre i livet. Ja, det hjælper sgu meget. Jeg fik ham. Nej. Løb! Jeg havde ikke set dem. Jeg døde. Fuck. Det er skægt det her. Jeg bliver ked af det, hvis den ikke har filmet lyden. Nej, jeg bliver ked af det. Fuck. Jeg lægger album. Jeg lægger jeg fik hende. Det er med, mand. Fanden tror jeg lige er. Jeg fik... kan jeg? Shit. Jeg kunne have fået fucking quadra. Det gjorde jeg virkelig. Jeg kom midt og tager din. Jeg kom midt og tager... Hvad sagde du? Kom midt og tager alle dine hvad? Jeg skulle til at sige minions. No. Din farm. Jeg har nemlig kun 30 farm. We just need to feed. We win late game. Yes, we do. So, you're good to English, I see. Come on. Nej, hun er lige der. Hun var lige der. Skarner, løb.
kravl, eller hvad fanden det er, du gør. Twisted Fate kommer, siger du der. Ja, han kommer den vej derfra. Just saying. Ja, nu kommer han. Løb ned imod mig, jeg stunner dem. Jeg er rigtig bange lige nu. Oh shit, oh shit. Og ja, der er ikke nogen, der hjælper mig, men jeg hjælper bare alle jer, mand. Hvad fuck? Ved. Er jeg virkelig? Det var sgu godt spottet, fordi der ikke er nogen, der hjælper. Jeg prøvede. Du døde, inden jeg kom derop. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg overlevede ligesom. Nå, gjorde du? Ja. What the fuck? Jeg nåede ned på den anden side af dig, så overlevede jeg. Svin. Jeg håber virkelig, at den er optaget lyd. Jeg spyttede saft eller sodavand ud over hele min bukse. Har du tisset i buksen der? Nej, sodavand. Jeg håber ikke, jeg pisser sodavand. Det vil være lidt... Det vil være... Så tror jeg nok, jeg skal til lægen. Nej. Og så ved jeg, hvad jeg kan drikke de næste par dage. Okay, det var... Jeg skal bare i nærheden af ham der. Nej, han er død. Come on! Ej, så forsvinder han. Kommer han tilbage, bare for at være pisseirriterende. Jeg kan ikke lide Lux! Der er ikke nogen af os, der kan. Hun stunnede mig og dræbte mig. Og hun er lige der. Hvor er hun når? Jix, går du med? Ej. Går du med? What the fuck? Tager min blue buff nu. I tager min blue buff! Oh my goodness. Relax. Han nåede lige at teleportere væk. Nej, de har ikke taget den endnu. Nå, nej, de der. Gå derop! Jesus. Jeg vil gerne gå over og tage din... Nu tager hun den. Nu tager hun den. Hun er ved blue buff nu. Ja, det kan jeg godt se. Men jeg er ligesom stunned. Og jeg har næsten ikke mere liv. What the fuck, Nicky? You're OP. Jeg døde igen! Jeg har en 1-10-3! Jamen, jeg vil gerne have blue buff. Imens de andre lige tager de 2 sataner, der var derovre. Hvad er det egentlig blue buff gør? Giver mana regen. Recall. Skynd dig nu, mand! Nej! Jeg skulle fucking... Jeg løber. Hvis den solen kommer, jeg fucking knipper hans røv, Jeg går ned og tager Nej. Kommer ikke til at ske. Niks. Spor. Gå væk. Smut. Come on! Ja! Jeg har refleks. Nej! Jo. Nej! Fuck Lux! Fuck, jeg hader Lux lige nu! Kan jeg gøre det? Kan jeg escape this fucking shit? Jeg fik ham! Oh my goodness! Camille skulle have et slag eller sådan noget. Jeg havde stunnet hende. Tillykke. Jeg havde hende. Jeg er OP. Jeg er fuck dig, mand. Det er altid Lux, der kommer og dræber mig. What the fuck? De skal bare dræbe Lux. Så jeg har noget tid Den at spille i. skal bare dø. Pas nu på. Jeg tror ikke, de kan høre dig. Jeg dør i sola. Hvor blev min red buff af? Min red buff, den var der lige for 2 sekunder siden. Hun one-shottede den og skred. Og jeg kan ikke engang tage min blue buff. Den er ligesom også lidt. Gå ned og nakke Twitch. Jeg er på vej. Og han går ligesom efter mig. Bliv der så ulter jeg ham. Ja, men jeg prøver ligesom at overleve. Shut down.
Det er over, hvis du havde været overlevet, ikke også? Og jeg bare KS'ede den der fra dig. Oh, shit. Det ville sgu da have været bedre. Tag nu og nak den der drag. Drag. Men der er ikke nogen ved den jo. Hvorfor signalerer de så, at der er nogen? Det var mig. Idiot. Twisted Fate er der. Ja, yeah, I know. Og Camilla her. Og Dux er der. Ej, lad lige være. Hvad fuck bilder hun så ind, mand? Virkelig sæk. Au, pas på. Fuck it, damage. Nej. Nej. Hvad nu? Bare de der fucking røvhuller, der bare skal dø. Fuck. Jeg flygter bare. Pussy. Jeg går ned og older dem alle sammen, og så dør de, så får jeg pentakill. Jeg tager hendes red buff om lidt. Du løber bare op i den anden ende af mappet, mand. Det var sådan like, what the fuck? Jeg er kommet Nu lidt dør 10. Jinx. Nu. Report. Fuck Jinx. Fuck Camille. Død switch. Jeg har lige fået tower. Oh damn, vil du have en præmie? Bare Camille. Jeg har en 12-8. Ja, jeg er død, fordi Camille er feedet. Oh shit. Kan jeg få... Engang. Jeg one-shottede den lille satan. Ja, hvad så med Camille? Top? Ja, hende kan jeg nok ikke one-shot. Nej. Jeg kunne skade hende Nej. cirka halvt ned, ikke også? Og hun er kun 3 levels højere end mig. Nå, Eller hvad? Ja, okay. Så skal du bare lige blive 3 levels højere end hende, så smadrer du hende. Fuldstændig. Mhm. Det er også fordi, jeg tror lige, jeg har chancen for det. Ja det. Ah. Altså, vi har virkelig brug for at push. Buff. Jeg vil gerne have Pusher en I ikke buff. bare bot? Alle sammen. Skal vi alle sammen gå Ja. bot, eller hvad siger du? Hvad med den der? Hvad med den der? Ja, det er Baron. Der skal vi også have. Se, have. om de er i gang med Baron. Har hun lige taget din blue buff? Ja! Det er hver... Twitch. Hun er lidt der. Du er en pussy, ved du godt, det er Twitch. Din dumme satan. Oh, dodge. Jeg vil væk nu! Jeg gætter på, at hun var midt. Ja! Jeg var på vej ned til red buff. Please. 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 Just. Kill. Kill. Kill Camille. Må jeg ikke få min red buff også? Det gør hun! Back hende! Kom on. Come on. Nej, ikke nogen. Jinx, dit Just- dyr, hvad laver du? Just. Ja! Jeg fik assist. Hun nåede at få min red buff. Og sådan, ja, hun nåede at tage min red buff. Nå, ja, rip dig. Jeg har kun 90. Så står der selvfølgelig en i busken. Hun stod bare i busken. Og ventede på mig. I er lige der! I var lige der. De var lige der. Det er der. Ja, de er der, jeg ved det godt, hold da kæft. Se, hun er den. De er den.
Sick. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Jeg får ham. Hey, Lux, pas lige på. Fuck, bilder du ind? Hvorfor er det kun Lux, der kan dræbe mig? Vi har nok et problem. Hvorfor? Twitch. Mm. Vi pusher heller ikke, men vi laver kun teamfights. Hvad fuck? Bad team. Report everybody. Lige om lidt ikke også, så har jeg over 400 AP. Jeg har næsten 200 AP. Jeg har 307 AP nu. Please sig den giver. Ja, nu har jeg 415. Jeg får guld hver gang jeg tager sådan en. Det gør alle. Der er Camille. Fuck Camille. Fuck. Au, en eller anden hjælp. Hvem er du bange for? Ja, Camille. Har du set, hvor OP hun er? Ja, hun er ligesom fiset. Hun har 17 kills. Okay, hun er 13. Jeg har 15. Shh, jeg har 1. Damn, vil du have en præmie? Lux har 0. Okay, det er dårligt der. Altså fra vores team. Nå, Og på det andet team, der har hun kun 5 kill. ja, det er da bedre end ingenting. Det er fordi, hun bliver ved med. Går jeg altså op i deres jungle. Okay, Twisted Fate, så kom din bums. Jeg ved ikke helt, om jeg tør gå op i deres jungle. Fuck, jeg er OP. Det er helt sindssygt. Oh shit, Lux skal væk. Fanden bliver de af? Jeg står bare i busken og venter på, Camilla angriber den der red buff, og så last hitter jeg den. Og så flygter jeg. Idiot. Shit, hvad laver du, Heimerdinger? De dumme svin. Jeg fik Heimerdinger. Nu pusher han ikke mere i hvert fald. Ja, jeg har taget red buff. Så er det bare I'm back. Og så kan jeg lige tage min egen blue buff på vej tilbage. Nej, den er Camille i gang. Where now? Selvfølgelig skulle Twisted Fate lige gøre sådan der, så han kunne se mig. Eller de andre kunne se mig. Og så kommer Lux fra siden. Nej! Nej! Funny moment. Jeg har ikke noget, jeg kan slå min hånd ned i, uden det går ondt. Dit bord? Nej, det er sådan, det hænger på min væg. Med sådan 2 jernting, ligesom en hylde. Ja, okay, det. Yo motherfucker! Skadadadadadada! Yo motherfucker! Thanks. Det er de dumme svin. Jeg har 1 kill. Oh damn. Jeg har et. Vil du have? Jeg tror gerne Jinx vil have, at du stopper med at farme. Jeg har ikke nogen anden chance for at gøre noget. Fucking damage. Massive damage though. Jeg gider ikke mere. Du er bare sådan total mad nu eller hvad? Ja! Jeg har snart Jeg har død 18 gange! Du er i det mindste ikke lige så død så mange gange, som jeg har kills. Nej, jeg har kun 1 fra!
It's the worst Skarner I ever seen in my life. Oh shit. Jeg kan ikke engang drikke. What the fuck? Og så sidder du og drikker svin. Oh fuck man. Stop jer selv. Defend and feed. Are they taking No. barren? No. They are alive. Hvor mange kills har Camille? 17-14? Jeg har en bedre score end hun har. Noob. Ja, jeg er sådan rimelig bange for, at de lige pludselig siger... Alalala. Bare kommer... Ja, ralabu! Så var jeg død. Ralafu. Griner nok. Af min red buff. Ej, dem bliver også taget, bare vent. Au, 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 au. Oh shit, jeg skal ikke dø eller? Der er Camille! Jeg har stunnet Camille! Jeg havde stunnet Camille. En eller anden tal i fucking twisted. Hvordan fuck fik jeg... Jeg skal... Hun nåede at tage min red buff! Ej. Push hard. Good job, 6. Jeg har en 21-12. Jeg har en 1.18. Ej, og så kommer de bare fra 2 vinkler af. Det er ikke fair, det her. Det er Lige hvor hurtigt du døde. Bare build tank. Nej. Så dør du ikke lige så hurtigt. Jeg har 77 armor. Ja, du skal nok have mere. Byg Thornmail. De er alle sammen med AD. We need to push. We need to push. Ja, men hvorfor pusher vi alle sammen ikke så bare midt? Det er jo også det, jeg er i gang med. All push midt. Lad pusher. Hvad er det? Jeg er den stærkeste på holdet. Jeg skal fandme ikke sige, at jeg ikke skal invade dem alle sammen. Okay, undskyld. Uha. Oh shit. Oh, dodge. Hvad lige hvor meget damage er på dem alle sammen. Der er sådan en fucking pushy spiller ikke. Hvis hun rammer mig, jeg får et psykisk flip. Prøv at se, hun kan ikke en skid. Hvor fanden gik den sæk her? Ja. Hvor fanden gik hun her? Rip. Mit smite skader slet ikke noget som helst på nogen af dem. Rip. Jeg fandt Camille. Ja. Yeah, I know. I got it. Kom op til hende. Var det en Elder Drake? Mm. Nu fik jeg jo ikke buffen, fordi jeg var død imens. Ej. Det var ikke mig, der sagde, at vi skulle tage den. Just saying. Ej, det er sådan lidt... ja. Nasus' fejl. Nej. Var det Nasus, der sagde, vi skulle? Ja. Det var reporter. Nogen, der godt må help. Help. Hvad skal vi helst? Camille? Ja. Camille. Oh my fucking goodness, man. Legendary game. Det er stadig 40 minutter, mand. Oh, fuck.
Don't 2v1 Camille, she get you all. Okay, bad English though. I'm pushing top. Jeg kommer til så meget at få så mange hate-kommentarer på den video her. Jeg tror bare, jeg lægger den op som sådan en funny moment. We need Baron. We need a Baron. Funny game. Look at all, but... Lux, de dumme... Hvad fanden? Hvem sagde, vi skulle surrender? Skulle Ej. fucking stav i røven. Ej, tak du. Jeg vil ikke bare push top, så. Jeg vil ikke tage Baron 3v1. i gang med. Tror du ikke godt, vi kan tage Baron 3v1? Jo, helt sikkert. Hvorfor fuck er Lux så hurtig? Jeg tør ikke gå, hvis de alle sammen lige pludselig står der. Jeg nåede lige præcis ikke at få den. Så water altså. Næsus, Okay. er du dum eller sådan noget? Han er iskold, han løber bare ind og siger, ralalala. Bare like, what the fuck? Ej, stjæler lige Baron. All recall. Jeg har fuld build nu. Jeg nåede det! Ved du hvad? Det er, der skal man lige passe lidt på. Det er der skal du vist nok lige passe lidt på. Bam! Fuck, jeg er sindssyg, man. Jeg er bare fucking like... Camille fra siden. Yeah, I see it. I see. And I'm gonna fuck them all. Nej! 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 Hvad var det? Jeg er død! No. Come on! Ej, helt seriøst. Nej, du Twisted Fate. Han har 200 HP. Går han ikke lige... det gør han. Nej! Han goldede den. Ja. Så. Og så var det den der Jinx, der fik den. Hun har 23 kills. Oh shit. Hej med dinger. Hej med dig, dit dumme bæk. Asus. Jeg er too strong. Oh shit, der er en Lux. Kan du ikke tage Lux? Kan du ikke tage Lux? Nej, det kan jeg ikke. Den lille satan, han skal have... red buff. Ja! Jeg var bare sådan like, red buff. Hun er inde i busken. Jeg fandt, Nu er hun så ikke inde i busken. Gå lige derind. Fanden gik den sæk hen? Hun løber rundt i i cirkler den anden busk. den anden busk. We need to push, guys. Jeg har bare brug for at komme i nærheden af ham der. Så er der en der. I'm getting you to... Jeg er død! Jeg dør. Så løb med dig, mand. Løb, dit dumme dyr. Bare stå her og record. Du har stadigvæk buff, så det går hurtigt. Det er noget med, du dør. Jeg sagde det endte, når du døde.
Ja, men det gjorde det så sjovt nok også. Jeg glemte at bruge min potion, jeg har købt. Jeg har købt sådan en potion, der giver mig mere AD. We can win! Ja, vi kan. No! Fucking push. We can't not. Du er bare sådan fucking pessimistisk. We cannot win. That's not gonna If happen. this motherfucker scanner stopped. Die! I try. I'm trying my best. I'm only level 12 on my... Hvis du skriver main, ikke også? I'm only level 12 on my main. Oj, jeg havde fået... main. Jeg er jo kun level 12. Oh shit. That's OP. Main. Helt seriøst, så bruger han... de kan... Jeg vil gerne have den der med ind i busken. Jeg ved ikke. Kan vi ikke nøjes med at lege herinde i busken? Kan vi ikke nøjes med at lege hesten i busken? A nice hit. Nice hit. Jinx. Nuts. Ej, hvad laver spasseren? Hun skal jo tage de der ting. Jeg hører bare sådan, ej, sådan totalt overrasket. Hvad laver spasseren? Ej, okay, så godt. Nej, men jeg healer, når jeg er inde for de der. Det er lige Så før, healer jeg skulle sådan pænt købe, hurtigt. Det er ikke play, jeg ved ikke, jeg skal ikke sælge noget, det går fint det her. Ja, jeg har lige fået lidt mere af det. Damn, hvor meget af det har du sådan nu? 252. 252, 14 AP, det må jeg sgu give dig. Jeg kan egentlig holde i en ret stor region her. Jeg fik hende! Der, nu har du en 2, 23, og jeg har en 15, 25, 14. Er du stolt af dig selv nu? Ja. Nej, fuck it. Fuck, jeg har mange buffs nu. Du har en. På min skærm har jeg 5. 5 buffs. Nej, de der ting nede i bunden. Så hvis den så hans... Løb jeg direkte ind i den. Hvad fuck skal der ske? Fik jeg ikke engang en af dem. Fuck noget bullshit. Jeg har 2 kills nu. Jeg har 25. Jeg warder lige her. Hvorfor pointer de i Baron? Jeg ved det ikke. Gå nu helt på. Jeg går ned og tager en drage. Hvorfor pointer I Baron? Jeg ved det ikke. Nå, de Og Camille! Ja. Hvem der? De tager Ender Drake. Vi skal hellere have Elder Draken. Den vil jeg hellere have. Ja, men den tager Camille nu. She is fucking... Hvis hun soloer det. Nej, det gør hun ikke. Kan hun ikke. Pussy. Ej, Elder Drake. Den er syg. Åh. Den har 50.000. Come on! Come on! Come on! Come on! Ej! Hvad var det? Det var Nasus, der ikke kunne finde ud af at dræbe Camille, som havde 100 HP tilbage. Rip. Så de tager ikke Elder Draken eller hvad? Jo. Nej, de gør det. Okay, så kaster jeg mit hold. Nej, de gør ikke. Hvad fuck snakker du om? Du angreb. Det var spild af ult, det der. Virkelig. Fuck noget pis. Nu går der 51 sekunder, før jeg kan.
Nej, Lux! Lux! Ej, fuck Lux. Nej, Jinx er det. Ja. Okay, men så protecter jeg bare til, at I alle sammen lever op igen. Hvordan kan du respawn så hurtigt? De er ikke særlig højt. Jeg sværger, hvis det er så godt. Jeg er kun level 17. Ja, slap nu af. Fucking så. Jeg kan jo ikke... Jeg har hende! Nej, Jeg dør! du har ikke en skid, mand. Lad lige være. Shit, hvis jeg dør nu, ikke også? Så, mand. Hvad fuck tror du lige, hun laver? Tag en lige... Jeg fik assist! Vi får heller ikke 4 til at dræbe hende. Fuck. Taber vi. Fuck. Piss. GGVP. Bad game. Fuck your all. Really. Fuck. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal skrive, mand. Sådan noobs. Bad game. Laver I? Jeg kan ikke vide, hvad det Okay. Godt. Nå. Det var det for den her gang, gutter. Ses. Ja, farvel.